Jeg er havnet i fængsel. Jeg har gjort noget lovligt. Jeg har desværre taget coke. Desværre. Men det vil jeg rette op på i fængslet. Så jeg skal sidde her rimelig lang tid. Så det her, det er Skypussen. Og jeg har fået YT rank. Jeg er lige kommet ned. Og fordi jeg har fået YT rank, det er fordi man skal 100 stop for YT rank. Jeg er den eneste, der har YT selv lige nu over her. Vi skal lige købe 1, 2, 3, 4. 4 meloner. Så vi spiser lige det der, og så går man ned og miner. Jeg synes lige, at lyden er lidt høj, så vi skruer lige ned. Det der, det er by the way shoppen, og I kan skrive slash buy. Så kan I købe VIP for evigt, plus 10 dirt from seats, 10 kroner danske. Det er meget billigt, og det er også rigtig fedt. Jeg kan åbenbart ikke... Er det kun for VIP'er? Nej, det er vel B, det der. Så mine her, det her det er normal, mine, det der det er vel VIP, mine, kan jeg gå i den? Nej, det er rib. Og jeg bliver nødt til minimal rib. Bum. Så mine er lige lidt, mine er bare, sådan der. Ikke at jeg behøver det, men det er alligevel en god ting at have. Så vi går lige over og smutter på de, kig på de ulovlige ting. Nej, det er det ikke, så der vi nu. Rip. Vi kan det mindst bare lige kigge. Der. Så slash battle. Vi har 44. Køber lige to, og så lige en af dem her. Så smutter vi lige hen i vores YouTube selv, og ja, det her, det er mit nye skin. Jeg vil prøve så meget at beholde det her skin her. Jeg elsker virkelig det her skin her. What the fuck? How to sell? Sælger, mand. Sælger. Hold kæft ned og højre klik. Dang. Lad mig se, vi tager lige noget mere af det her. Så går vi lige hen i shoppen og sælger det. Bum. Jeg skal være rimelig hurtig, fordi jeg skal lukke her kl. 10. Og så kommer den her video op i morgen, efter jeg har været i skole. Og det er snart weekend igen. Det går rimelig hurtigt. Amen. Hold da helt op. Ej, så sindssygt, vi skal have for hurtigt penge. Slash 24.000. Altså, det... Og i Minecraft, der hedder Rhythm Gaming, og I kan bare donere til mig, når I kommer ind, hvis I gider at spille herinde, men det håber jeg. Der vil være IP i beskrivelsen til den. Det er mine... hvor mange minutter? Vi har 8 minutter igen. Vi kan godt lige mine lidt. Så får vi lige en undervisning ind i hans selv. Ej, den er pæn. Ej, den er vild. Slap vildt af. Nej, så er der kage for dem, der elsker kage. Danke. Og så smutter vi lige hen til vores selv. Og så stopper vi videoen. Bum. Lederst til den nye BM. Jeg skal tisse. Nej, vagter du fandt det nye BM. Okay, det her var så det gamle BM eller sådan noget. Ja, det må det så være. Eller MC, man har stået det lidt forkert. Men ja. Så det var den her video her. Tak fordi I så med. Og vi ses i næste video. Hej.